Hej Claus, og velkommen til MTV. Tak for det, Palle. Nu er sommerferien ved at slutte, og om små 16 dage, så banker den første kamp for døren i år, en træningskamp i Aalborg. Ja. Kan du give en status på, hvordan truppen ser ud, og hvem har vi kontrakt med, og hvad er vi ikke på plads, og hvor mangler vi, og hvordan ser det ud? Ja, men altså, jeg kan jo starte med at tage den ned fra defensiven. Der har vi Joni og Jon på plads. Og det er vi jo rigtig glade ved, at vi har de to målmænd, som lykkedes at hjemtage guld sidste år. Og specielt Joni, var der meget spænding omkring, om vi kunne få ham på plads. Så det er vi utrolig glade for. Og så har vi faktisk den samme defensiv, som vi sluttede med os i forhold til guldet. Vi har jo, der var jo lidt usikkerhed omkring Michael Eskesen. Og heldigvis så valgte han Sønderjyske, det er vi rigtig glade for. Så det er jo med Gotto og det er med Eske og det er Ormark Yber, som han også bliver kaldt, og så er det Bøtger og Mark Sørensen, Goldbright, Daniel König, og så er vi meget tæt på to talentkontrakter, og som det ser ud lige nu, bliver det Nikolaj Carstensen og forhåbentlig Oliver Jessen. Ja, og så står der og tænker, hvad sker der i offensiven? Jamen i offensiven er vi jo rigtig glade for, at vi har meget kontinuitet omkring de danske spillere. Den eneste spiller, der sagde farvel til os, var Steffen Frank, som fik et attraktivt og godt tilbud i den tyske anden Bundesliga, DL2. Og det er vi rigtig glade på hans vegne, at han kan komme ud og prøve sig af i den store verden, som er hans ønske. Når det er sagt, jamen, så har vi egentlig hentet en af vores gamle hjem igen, i Anders Førster, fra Gentofte, som vi har hentet ind, og Anders kender vi jo i omklædningsrummet, og det er jo en rigtig god fyr. Så vi kan sige, at det er lidt en til en, det er to forskellige spillestyper, men Steffen Frank ud og Anders Først er hjem. Så har vi ellers skulle holde kontinuiteten omkring danskerne, og det helt store spørgsmålstegn var jo Thomas Belling, og det er jo ingen hemmelighed, at det er vi rigtig glade for. Det er så Thomas en super god dreng. En sød fyr og jamen for alt i verden en sindssygt dygtig ishockeyspiller, så vi er glade for at Thomas er indstillet på at være i Sønderjysk næste sæson og fortsætte den gode udvikling. Det er jeg sikker på at han kan her. Så har vi jo måtte sige farvel til fire guldudlændinge. Nick Denin, Warren Peters, Corey Kirk og Patrick Asselin. Og de fire er så blevet indtil videre erstattet med en, og det er Scott Campbell. Scott Campbell, som har haft stor succes nede i italiensk ishockey, en rigtig dygtig forvart. Vi arbejder lige i de her timer og dage på nummer to forvart, udlandske forvart, og det håber vi på, at vi kan meddele lidt mere om inden for overskuelig tid, men der går vi efter absolut øverste hylde. En, der kan rigtig, rigtig hjælpe os. Hvis nu tager vores nye input, Scott Campbell, hvad kan han tilbyde holdet? Han er en meget ukendt spiller i dansk ishockey. Han har været en sæson i europæisk hockey i sidste år i Italien, og ellers kun spillet i Amerika og amerikansk hockey. Hvad vil han kunne bringe holdet med? Ja, men det er jo for det første en rigtig dygtig forvart, primært centerpladsen, med masser af point. Masser af point i ham i italiensk ishockey. Rigtig gode anmeldinger. Alt det, vi har set, har været sindssygt godt og en god fyr. En stor, stærk dreng også, som vil sikkert på at passe godt ind i Sønderjyske, både i forhold til fysisk, men også til den tekniske spillestil. Han kan begge dele, og han bliver rigtig, rigtig spændende at følge. Og så håber vi på, at vi kan få en stærk udlandsforvart mere ind, og så gør vi noget historisk. Vi starter op med fire udlændinge, hvor nogle af de andre er allerede fyldt op på 6 og 7 udlændinge. Jamen, så har vi noget at gøre med, når vi kommer længere hen på sæsonen. Vi har også jeg nævnte ikke talentkontrakterne omkring målmandsposten. Der er vi langt fremme med Kasper Krog. Håber også, at papirerne snart falder på plads. Det er vi i gang med i øjeblikket. Og så er vi på plads med Kasper Mortensen og Frederik Rasmussen. Og de der unge talenter, de skal jo ind, og der er nogle pladser stadigvæk, som de skal ind og spille om i forhold til at være med en del af holdet. Så det bliver også spændende. Men det er jo ingen hemmelighed. Vi har nogle joker i banken i forhold til, at vi kun har udnyttet i første omgang 4 af vores 8 udlandske pas. Og det gør vi også, fordi at vi vil også tage et yderligere step i forhold til udviklingen af vores danske spillere, så de også kan tage kampen op og se, hvor langt de kan bringe der udvikle sig. Men det er hele tiden balance i forhold til at udvikle og vinde ishockey-kampe, og det vil være dejligt at kunne udvikle og samtidig vinde ishockey-kampe. Det er det, vi håber med her fra start af.
Hvis vi lige kigger lidt på en spiller som Thomas Belling, der er jo ikke særlig mange i Danmark, der tror, at vi havde ham i Sønderjysk en sæson med, men det er VM og den sæson, han havde sidste år. Hvordan er det lykkedes at få sådan en topspiller som Spelling til at blive i Danmark? Jamen, jeg vil jo sende en stor varm ros til Søren Stockfish, som i den grad har arbejdet tæt, selvfølgelig sammen med trænerteamet og så videre, Thomas. Men jeg er sikker på, at Thomas vælger jo Sønderjyske, fordi han ved, at han kan udvikle sig videre. Han ved, at det er en god klub. Han ved, at vi går efter at vinde mesterskaber. Og så er det en hvad skal man sige, nogle gode rammer, som Thomas også er tryg ved. Og det er vi rigtig glade for, fordi Thomas har et kanon udviklingspotentiale stadigvæk, og det er vi sikre på, at han kan udvikle yderligere her i Sønderjyske. Og så er han jo ekstremt populær i hele Sønderjylland og SE Arena og så videre, og det er der ikke noget at sige til. Det er der også rigtig mange af de andre på hold der er, men Spelling er jo virkelig en af dem, der markerede sig i slutspillet. Vi husker jo sikkert både du og jeg og mange andre alle hans flotte kasser og afgørende ting. Men det er hårdt arbejds- og holdindsats, som gør, at Thomas er på det rigtige hold og kan udvikle sig. Men det var en stor overraskelse, og det er vi jo rigtig, rigtig glade for, at det lykkes. Hvis vi ser lidt længere frem om en lille 18 gange måneds tid, om små 30 dage, der skal vi spille lidt sjovere hockey nede i Skottehallen, Champions League hockey. På papiret ser det modstanderne latter ud i år, end de gjorde sidste år. Hvilke forventninger har du i år? Jamen, så jeg vil sige, selvfølgelig er det forholdsvis tidligt. CHL den ligger allerede med hjemmebanekampen 20. august. Vi er på papiret, der om HV71 er jo, der har været noget turbulens derop, og de har fået nogle træner på osv., men det er jo faktisk toppen af poppen i svensk ishockey også, så jeg tror sådan lidt, der vil vi se en lignende modstander, eller vi fik i Skellefteå sidste sæson. Men det bliver en rigtig ishockeyby at komme til, dejlig by, og vi har nogle gode forbindelser til dem via Søren. Sørens søn Kasper har jo også spillet i HV71, så vi kender lidt til klubben også uden for hvad skal man sige, CHL-sammenhæng. Det bliver selvfølgelig en hård nød. Salzburg, jamen, det er jo en sjov modstander, fordi det er en spændende by at komme til, og det er jo nogle stærke penge, der er bag dem. Det er jo ejerne af Red Bull. Jamen indimellem har vi kunnet spille op med dem, så lad os håbe vi kan det her i CHL og lave en gedigen overraskelse, fordi at der er jo kun tre hold i puljerne og to der går videre, så hvorfor ikke gå all in og se om vi kan drille Salzburg lidt. Men man må også sige, hvor hudløs ærligt at sige, vores største ambitioner er jo Metalligaen, Metalkoppen og så CHL, og det er også fordi vi er realistiske, og det er jo den prioriterede rækkefølge. Jeg ved godt, de kommer modsat CHL, Metalkoppen og Metalligaen, men for os er det jo en sindssygt god forberedelse at komme med i CHL. Og selvfølgelig går man altid på banen for at vinde og se, om man kan lave den store overraskelse. Vi gjorde det jo godt sidste år mod Krefeld og også mod Helsinki, så det, lad os kopiere det igen. Og nævner du selv, at vi har spillet lige op mod dem. Jeg jo, så vidt jeg husker, så har vi faktisk mødt dem i to europæiske turneringer før anden. En gang, hvor vi tabte sådan rimelig klart, og så en gang, hvor vi faktisk også overraskede mere end mere. Ja. Hvor vi først haft et strafslag. Ja. Er det så i år også, der skal vinde i strafslag i stedet for? Nu er det vores tur. Men altså, vi ved godt, det er en spændende modstander. Vi glæder os jo også over, at vi får lov at matche os op med toppen af østrisk ishockey. Og der er jo ingen hemmelighed, der er væsentligt flere økonomi og kroner i østrisk hockey. Det kan man bare spørge Tjort Bjørkstrand om, som er i Graz. Og Salzburg er jo virkelig markedsledende på økonomien dernede. Og svensk ishockey, jamen, det er jo altid spændende. Det kan gå rivende galt, når man møder dem, men man kan også arbejde sig til et godt resultat. Men jeg vil sige, Salzburg, det er jo nok der kan være muligheder. Vi skal lidt hjem til de hjemlige igen, og en Metalliga, som står og banker for døren. Hvilke positive ting har du set i år, og hvad overrasker dig mest i forhold til de andre hold? Jamen altså, vi ser jo igen nogle flotte signinger rundt omkring. Vi ser jo, det bliver en stærk, meget stærk Metalliga i år. Jeg må sige, at jeg er jo lidt sent, da de kom i gang op i Herning med vores gode ven Mario Simeoni, som har hentet nogle profiler ind her de sidste dage. Så det er ingen tvivl om, Herning vil være med helt fremme. Dygtig træner, dygtig spiller, altid en traditionsklub. Jamen skal man absolut tage alvorligt. Frederikshavn, jamen det ved vi, de er der også. De har også gjort en del og vil gøre det. Og så har vi Esbjerg, som var finalemodstander. Jeg tror, det bliver nogle fantastiske opgør igen mod Esbjerg. Esbjerg er virkelig en klub i udvikling.
og gør meget ved det. Så jeg ser egentlig, de jyske klubber med en lille overvægt, og selvfølgelig Odense også, som vil revancere sig for den sæsonafslutning, de havde. Og så er det altid et af de sjællandske hold, der overrasker. Rungsted ser også rigtig spændende ud. Og må sige, at det er dejligt, at Aalborg Pirates er med igen, og få et sådan rimelig lappet økonomien og kan være med. Så jeg forventer meget af en metalliga her, hvor det bliver meget jævnt, og vi forsøger som vores sæsonmålsætning at holde os i top 4 i grundspillet, og så have den hjemmebanefordel i kvartfinalen, og gerne i semifinale. Men vores målsætning er at spille med op i top 4 igen i grundspillet. Jeg synes, at det er både på en top 4, når grundspillet slutter i februar, 1. marts. Hvordan ser det så ud? Jamen, nu må jeg ikke sige, at vi ikke er der. Men jeg vil sige, de fire hold, jeg tror, der er med. Jeg tror, vi er med i top 4. Så tror jeg, Herning er at finde i top 4. Og så er Frederikshavn også i top 4. Så vil jeg sige, så bliver det meget tæt med Esbjerg Odense. Med en lille parentes som Rungsted. Jeg synes faktisk, de har gjort rigtig meget spændende. Og havde jo en super afslutning på sæsonen sidste år. Og så er der altid en masse overraskelser af dark horses. Men hvis mit bud er Frederikshavn og Herning og så enten Esbjerg eller Odense. Og så lige til sidste spørgsmål, fordi I er ikke glade sønderjyder, som går og venter. Hvornår kan de se knægten på is første gang? Jamen det kan de nu her i... de er jo på is. De træner jo meget lidt deep undercover, de danske spillere. Er sådan is på hver anden dag. Der har været camp her, talentcamp, SMG-camp. Så nogen har, en del har været på af danskerne, men vi satte sig på første træning. Det sidste jeg hørte, det er den 4. august, og så har vi allerede kick-off møde med spilleren den 5. august, hvor vi samler op på målsætninger og velkommen til det nye. Nu er der jo meget kontinuitet, så der er jo i princippet kun én ny, vi skal tage imod. Det er Scott Campbell, og så først, der kender jo huset. Så det bliver jo her 4. og 5. august, man kan snige sig ind i kulden og begynde at se lidt træning igen. Jeg siger tak, og fortsat god sommer. Jo tak, Palle.